Og vi kører. Ja, jamen Troels Jarlak her. La Ligua, Chile. Hej Sydjysk Friskole. Jeg har fået at vide, at de har et projekt i den kommende uge om Sydamerika. Så jeg vil lige fortælle lidt om Chile, La Ligua og sådan den by, jeg bor i. Ja, lige nu står jeg uden for mit hus. Jeg vil lige starte med at fortælle lidt om mit hus, gaden, og bare sådan, så jeg lige kan få et indtryk af gadebilledet af byen osv. Lige nu er det rimelig varmt. Jeg har jo sommer hernede, fordi det er på den sydlige halvkugle. Omkring 30 grader varmt lige nu. Det er det som mit hus, som I kan se, ikke helt så stort som de normalt er i Danmark. Og lige nu vil jeg så gå ud og vise jer gaden. Her er vi så ude i gadebilledet. Det her det er min vej. Eller min vej, det er jo ikke min vej. Men den gade jeg i hvert fald bor på. Og den første store forskel det er, at vejen den simpelthen er lavet af betonblokke. Betonplader, som simpelthen ligger ned. I kan også lidt tydeligere herovre. Det er ikke asfalt, som man har hjemme i Danmark. En anden stor forskel er, at man har simpelthen hegn ude for alle huse. Og indimellem så plejer der også at være en del hunde, der bare sådan strejfer rundt. Hjemløse hunde. Og grunden til, at man har de her hegn, det er jo også en kulturel ting, men det er jo simpelthen fordi, der er rigtig mange mennesker, som ellers går og tigger ved dørene, som måske gerne vil holde lidt på afstand. Rigtig mange hunde, som ellers vil gå ind og lægge sig i forhaven, som ellers bare strejfer rundt osv. Så det er i hvert fald sådan en af de helt store forskelle, man mærker, når man lige sådan kommer til Chile. Strejfehundene vender man så hurtigt til, men i starten der havde det også sådan lidt med dem. Altså, der var ikke rigtig nogen, der tog sig af dem, og normalt så ville man jo i Danmark, det ved jeg ikke, ringe til en eller anden, eller altså et eller andet værn. Og ligesom få skaffet tag over hovedet for de her dyr. Men det gør man altså ikke her. Det er et lidt andet samfund, men det må man vente til. Jeg synes personligt, at Chile er fantastisk, og nu skal I få lov til at se jer om i min by. Her er vi så igen, lidt længere ned ad gaden. Der er en taxi, der kommer kørende der. Lidt længere nede kan I se Rotary-klubben. Og Rotary er faktisk grunden til, at jeg er her. Jeg har i modsætning til mange af mine kammerater, da vi går ud af 9. klasse på Sydjysk Friskole, valgt at tage et udviklingsår her i Chile. I stedet for at tage på efterskole eller direkte på gymnasiet, EUX eller hvad man nu ellers går og laver bagefter. Så har jeg simpelthen valgt at tage et år til Sydamerika, hvor jeg så studerer eller går i skole på en almindelig skole her i byen. Og så ellers kan jeg rejse rundt og se landet, opleve kulturen, og ja, jeg synes det er rigtig fedt. Herovre kan I se klubben på den anden side af vejen. Jeg kan lige prøve at krydse, når der lige er frit for biler. I kan også se, at bilerne de er ikke helt så moderne, som de normalt er i Danmark. Det er lidt anderledes. Og sådan er det jo. Ja, her er vi i Rotary-klubben. Så er vi lidt længere nede i centrum. De har også en hulens masse hegn. Det ved jeg ikke helt. Altså, de har jo hegn på begge sider af fortovet. Og det giver ikke rigtig nogen mening for mig, fordi altså, der er jo kun biler på den ene side, så det er lidt underligt. Men det gør de her. Her er der så en af de mange parker, der er rundt omkring i byen. Ret lille en af slagsen. Der plejer at være nogle akrobater, der sådan hopper rundt her. Sådan. Men ja, videre mod så er vi nede i downtown La Ligua. Der bor 30.000 her i La Ligua, så det er jo ikke en kæmpe by. Men den er jo noget større end Feldballe, hvor jeg kommer fra. Og lige herovre på den ene side ligger Verduleria, som er en frugt- og grønthandel, hvor vi plejer at... Og det er jo helt vildt billigt. Altså for eksempel sådan en melon her, jeg ved ikke hvad den normalt koster. Den koster vel 20-30 kroner, kan man også komme op på. Her der koster den 7 kroner eller sådan noget. Jeg kan huske, at jeg var hernede, og så sagde min mor, jamen tror til 2 millioner for lukker. Det er sådan cirka 1000 pesos. Det svarer til 11 kroner eller sådan noget. Og der blev jeg sådan helt mollig, at vi kunne købe 2 millioner for den pris. Men alt er meget, meget, meget billigere. Jeg kan lige prøve at høre, om jeg må komme ind for at filme. Her er vi så inde i grønhallen, og som vi kan se, så er det noget anderledes ud end i Danmark. Det ligger sådan et hulter til bulter, men der er faktisk orden i tingene. Vi sådan kigger rundt. Og der er jo årstidens frugter, og altså de kan jo høste næsten hele året rundt. Og hvis ikke de lige har det her i Chile, så får man bare noget fra Ecuador eller noget, der ligger tættere på ækvator. Og får simpelthen importeret frugten, så de har altid frisk frugt. Mens vi går her en tur gennem gaden, kan vi jo passende snakke lidt om dyrelivet. Dyrelivet her i mit område er ikke sådan helt fantastisk. Altså vi har køer, heste, får, geder. Så har vi nogle slanger og nogle døde sådan farlige edderkopper. Men hvis du skal finde noget, som sådan er lidt mere spændende, så skal du nok til Amazonjunglen i Brasilien, eller længere sydpå i Chile, hvor man også har pumaer, bjørne, lamaer og sådan ting. Ja, det var lige lidt om dyrelivet. Hvis du tager nordpå, så er der faktisk heller, altså, der har vi så den tørste ørken på hele jordkloden, så der lever heller ikke sådan forfærdeligt meget igen. Ja, nu ankommer vi så til Elba, som er det store kageværeri.
La Ligua er jo kendt for deres kager, Los Dulces, deres sweater, Los Chalecos. Og det her, det sagde dem, jeg kan lige prøve at høre, om jeg må komme ind og filme. Nå, jamen den på det her dulceria, der var de ikke så glade for at få mig ind, fordi de havde super travlt lige i dag. Så jeg har simpelthen bare fortsat ned til mit fitnesscenter, som ligger her. Det er ret bitte. Men det er fint til mig, og det koster... Jeg skal lige prøve at tænke mig om, det koster 60 kroner om måneden for at gå her. Så det er helt fint til mig. Og der går jeg sådan 3-4 gange om ugen. Så lige prøve at zoome, så jeg kan se, hvad der gemmer sig. Jeg kan ikke på kameraet. Men det er ret billigt, jeg kan lige prøve at gå ind en tur. Jeg kan lige prøve at se. Sådan her ser det altså ud, når der ikke er noget. Så det er sådan lidt et skur, en lille garage, hvor der så er nogle forskellige, ja. Jeg fortsætter videre måske. Der er også rigtig stor forskel på busserne. Det her er en bus, som I kan se, så ude foran på bussen, så står der simpelthen bare nogle skilte på, hvor den kører hen. Der er ikke rigtig nogen køreplaner her, de kører ikke rigtig på nogen minuttal. Det er simpelthen bare, når den lige kører forbi, så er det om at sige, hvor kører den her bus hen, og så er det bare om at hoppe på. Der er ikke så meget, der. Man hopper bare på. Så vi kommer til La Plaza, som simpelthen er hjertet af byen. Der var nok en del folk, der lige kigger, når jeg sådan kommer gående rundt her med lystår og kamera. Så er det jo som det plejer. Over for pladsen har vi så Municipalidad, som er rådhuset, hvor borgmesteren sidder. Og kigge rundt. Det er faktisk en ret hyggelig lille plads. Sådan lidt italiensk stil. Og der er også nogle palmer der. Ja, det er dejligt varmt. Ja, men jeg skal nok lige fortælle noget mere, når vi kommer over til rådhuset. Jeg krydser lige pladsen. Så er vi så her på den anden side af La Plaza. Her har vi rådhuset, hvor borgmesteren sidder. Det hedder Municipalidad på spansk. Og han er her i La Ligua kommunist, da han er folkevalgt, og mange godt lide kommunisme her. Så det er lidt en kommunistisk højborg. Der er cirka 3-4 kommunistiske præsidenter i hele Chile, så det er lidt et særtilfælde. Chile er en republik, det vil sige, at har en præsident. Og man har simpelthen haft demokrati og præsident i 20 år, fordi før det der havde man en diktator, der hed Pinochet. Men lige nu står landet ret godt rent økonomisk og så videre. Faktisk et af de bedste i hele Sydamerika. Jeg vil sige både Brasilien og Argentina. Altså Brasilien er nok den helt tunge i forhold til økonomi og så videre, men der er rigtig mange fattige, så levestandarden er ikke så høj. Argentina har du gratis skolesystem, ligesom man har i Danmark, men jeg vil nok sige, at alt i alt ligger Chile nok på toppen. Altså de har flest mobiltelefoner rent elektronisk, levestandarden, alt i alt. Altså hele deres økonomi er baseret på kobber. De har rigtig meget fiskeri også. De har nogle kobberminer oppe i det nordlige Chile. Det er derfor, de overhovedet har byer deroppe, for ellers er det jo den tørreste ørken på jorden. Ellers man nok ikke bo der. Og rent historisk har der jo tidligere været indianerfolk. Altså der har været et folk, der hed Mapuche her før spanierne kom. Og det kan jeg selvfølgelig også finde mere som på nettet. Det skal jeg ikke stå og spilde lidt tid på her. Yes, så er jeg tilbage i huset. Mit kamera, det er lidt ude for strøm, så jeg har ikke lige fået taget flere videoer nede fra byen. Men jeg håber, at I har nydt det, jeg har set i hvert fald, og kan bruge det til en inspiration. Og hvis I har lyst, så kan I bare skrive på mail. Vi kan finde ud af noget Skype, alt muligt, hvis I har brug for noget ekstra information om Sydamerika. Så ellers håber jeg, at I får en rigtig god projekt, du. Kontakt mig endelig. Ha' det godt. Ciao, ciao. Nos vemos.